Too Cool To Kill er et projekt, hvor vi vil gerne vise, hvordan det er, man kan sætte møbler i stand. Grunden til, at det giver mening at sætte møbler i stand, er selvfølgelig fordi, at vi smider alt for mange ting ud, når det drejer sig om møbler, men også tøj og meget andet. Vi ved, at mange børn faktisk bekymrer sig om klimaet og bekymrer sig om de udfordringer, der er forbundet med det. En af de ting, som Too Cool To Kill forhåbentlig kan være med til, det er at give børnene en følelse af, at de faktisk kan gøre noget for at gøre klimaet bedre. Det er ikke deres ansvar, men at give dem følelsen af at hjælpe til, er meget positivt. Der er ikke nogen opskrift på, hvordan man skal håndtere sådan et projekt. Det er jo helt op til skolerne selv at finde ud af, hvad der kunne give mening. Det vi har valgt at gøre, det er, at vi lavede først et oplæg omkring, hvad er bæredygtighed, og efterfølgende et oplæg omkring, hvad er designprocesser. Det hele skal selvfølgelig formidles i børnehøjde, og efterfølgende får børnene lov til selv at komme ud og afprøve nogle af alle de idéer og tanker, de har gjort sig. Det allersjoveste ved projektet har været at se, hvor engageret de unge mennesker faktisk har været i at tage nogle gamle reoler og prøve at gøre dem til deres eget design. Jeg tror, det er en rigtig fed måde for børnene at komme ud og bruge deres hænder, samtidig med, at de skal bruge deres hoved i at skabe noget, der er godt for fremtiden. Så hvis man har lyst til at være en del af Too Cool To Kill, er det egentlig meget nemt. Gå ind på vores hjemmeside, toocooltokill.dk. Der kan du finde inspiration til, hvordan man kan sætte møbler i stand. Man kan tilmelde sig vores donationsnetværk, og den vej igennem få gratis møbler.